Tænker du på at købe en ny brændeovn, så er der faktisk rigtig, rigtig mange penge at spare lige nu. Miljøministeriet giver en skrotningspræmie, som betyder, at du får 2.215 kroner, hvis du skrotter din brændeovn, hvis den er ældre end fra 1995. Det betyder rigtig meget for miljøet, at partikeludledningen bliver mindre, for det bliver den ved nye ovne. Men det betyder også rigtig meget i forhold til, at du kan spare helt op til 50% på dit brændeforbrug. Så du får det varmere, også økonomisk. Så derfor, køb en Morsø brændeovn, så tænker du både på miljøet, på fremtiden og på din egen pengepung.